med til vennerne. Hej Frida. Hej babyhund. Hej du. Vis jer. Ja, det er bare lækkert med sneen, bare. Hvor er I gode. Det lugter bare godt, hva'? Hej Frida Mus. Hej Frida. Kommer I med? Hej. Og dig. Hej. Og steiger. Yeah. Hej du. Vis jer. Lille spjervip. Hvad skal du, Lili? Hvor gik Frida hen? Hej Frida! Hvad er det? Det var rigtig lækker. Hun er sød. Det var godt, Frida! Hvor er du god! Hvor er du blevet modig? Er du blevet modig, Frida? Frida, stille. Stille og rolig. Hvad så? Kom, Frida. Kom. Frida. Hej du. Hvor er du sød, Frida. Hvor er du god, Frida? Er du blevet så modig? Hvad? Er du blevet så modig? Du har fået kæmpe ører. Ved du godt det? Jamen, du er fin. Du er god, Frida. Ja. Yeah. Du er blevet så god. Hej, baby.